Det bliver lidt sjovt nu. For nu er det også sådan lidt tilfældigt. Nå. Ej, okay. Okay. Den er ikke så god til at hoppe med, synes jeg. Eller det ved jeg, om det var en gang. Okay. Så hoppede man da bare lige. Wow, jeg er en talentløs taber. Sådan. Fun Park, har du ikke skudt endnu? Jo, en gang. Men jeg ved ikke. Fun Park koncentrerer sig. Det er vigtigt. Prøv at se den der. Det er ikke dårligt. Du er en 6'er. Yes. Jeg ligger alene i spidsen. Oh god. Jeg kan bare mærke, at alle de her masser bliver svære. So close and yet so far. Nej. Jeg kan ikke se, jeg kan ikke se, hvad side jeg ligger på. Det synes jeg er næsten irriterende. For jeg kan ikke se, om jeg skal give den meget eller lidt far. Jeg har faktisk slet hoppet, bare... tror jeg. Jo, det har jeg faktisk. Langsomt hop ned for sig sammen. Du er lidt for fascineret. Og 7 alle sammen. Ja. Det er godt gået. Hvor skal vi til? Nå, det der dernede. Prøv at se, den er easy for den i hole in one. Boop! Okay. Det er ikke færdigt der. Jeg fik den i hole in one. Wow. Yes. Called it. Den virkede ellers ikke så realistisk, efter du ikke ramte det sådan inden for banen. Ej, det tager ondt. Okay, så stopper den bare med at tælle. What? Nej. Oh, hej, Frandak. Nej, jeg skal nok Hvad er man lige bliver tiltet ud af mappet? Ja. Ja. Okay, tager med Kova igen. Oh, what? Okay, den fik du indenfor. Det lignede bare, at det gik voldsomt galt. I er meget gode til ligesom at lure mine forsøg, og så lige se, om det fungerer. Ej. Oh, du skyder mange gange. For mig fik med den der. Ej, hvad? Højst 3. Er det ikke bare fuld fart? Nej, det er ikke fuld fart. Det er en dårlig folk, altså. Okay, så er jeg ikke en bold. Der er så mange andre, der spiller firkant, og man lander sådan lige på kanten af hullet, næsten. Åh, oh, hej dreng. Ja, lige præcis. Nej! Ja, yeah, jeg ligger ikke sidst. 24? Hvordan kan jeg 24? Du har skudt 24 gange. Nej. Åh, oh, der røg jeg ud. Nej, det var ikke godt. Åh, det var faktisk okay, tror jeg. Nej. Ej, det var nederen. Jeg skal have mere fart på. Ej, jeg hader firkant. Det er sjovt. Nej. Så skyder I samtidig, jeg er inde i hinanden. Gå nu væk. Lad nu være! Så må jeg ikke ramme sådan der. Undskyld, Fonda. Det var ikke med vilje. Det er lidt. Det var med vilje. Ej, what? Jeg synes, det her med at hoppe med firkant, det er så tilfældigt, fordi nogle gange så hopper man bare voldsomt langt, og andre gange så hopper man slet ikke. Det er som om, at den hopper sådan afhængig af, hvordan man... Det triller. Det tror jeg også, den gør. Det er som om, at det her ikke er nogen bold, men en firkant. Det er som om, det er totalt random. Ja, ja, men sådan... Altså, jeg ved, så giver det mening, det jeg siger. Hey, jeg ligger på siden med den her. Hvor skal du hen? Hey, se mig. Ja. Hvor skal du hen, du? Vi må gerne komme hen og skubbe til mig. Jeg ligger et helt fint sted. Du ligger bare blokeret. Ses. Så ligger du bare lidt. Jeg ligger... Nej. Okay. Jeg tænker, nej. Saki. Okay. Det er fandme så mange skud. Sådan. Åh, det var godt. Okay, man kan hoppe lidt for langt der. Okay, jeg følte virkelig, at den der burde have taget mig med. Tag mig med, tag mig. Jeg skal lige til at sige det samme. Ja, tak. Hvordan er det noget, jeg kan skyde dig væk? Yes, jeg ligger nummer 1 i spidsen! Sammen med Saki, pis! Jeg nåede lige at blive glad. Undskyld. Fuld knald. Ej. Ej! Nej, det var faktisk godt. Okay, what? Sidst.
Jeg hader firkant, det er officielt. Jamen, den er altså også bare... Nej. Hvad kan man sige? Den er lidt firkantet. Hey! Det er officielt, at jeg ikke længere ligger i toppen. 50? Hvordan kan jeg 50? Det er sindssygt. Men hvor er jeg? Okay, anden plads. Dækker. Jeg tager den over begge to. Første hook. Nice. Okay. Og så lige ned. Yes, tak. Det blev nøren. Ved I, hvorfor det blev nøren? Det er, fordi jeg er flyvende. Men alligevel har du 52. Men kan man? Okay, ikke sandt da. Okay, det var ellers godt forsøg. Okay, jeg skal bare tage den normalt. Hey! Ja. Nej, altså, prøver jeg ud over alligevel. Nej! Du er flyvende! Jeg er flyvende. Flyv over det hul der. Sådan der. 57. 52. Det er lige så gammel, som jeg bliver. Okay. Det blev mørkt rigtig hurtigt. Nej, det er sommer, så det går faktisk sådan relativt langsomt. Super cool. Tak. Det kalder de mig. Super cool, hvad? Eller var det nice! Ups. Jeg hoppede. Alt for meget på. Nej! Alt for langt stort på den her. Ej, okay. Skud sakke væk! Nej, det ville bare skade mig endnu mere, end det ville gavne. Anden plads. Med Cobra. Lækkert. Tak. Ej, den kan jeg ikke. Det er lige meget. Ej! Oh my god, jeg gjorde det. Okay, jeg gjorde det ikke. Og jeg så fløj over mål. Sådan der. Okay. Det var også god sag. Ja, det var okay, men så... Okay, jeg røg ned. Men jeg tror alligevel, har du ikke førstepladsen? Det håber nogle jeg. Nogle gange så skyder den, uden at man trykker på musetasten. Jo. Ja, det har du. Det har jeg. Ja, vi ligger på en del sidste plads. Woohoo! Hey, 6... Eller... Vi kunne også bare fejre, at vi lå på en del sidste plads, vi behøver slet ikke at... Nej. Du glemte, jeg vidste at hoppe. Wow. Nej! Det er for en skud på den her. Nej! Jeg vil slet ikke sige noget. Ja, men jeg prøver at spille den meget mere fancy, end jeg bør. Ja. Jamen, jeg har det på præcis samme måde. Sådan er det med alle de der huller. Det er derfor, jeg bare klamrer så dårligt. Jamen, det er da også... Er det der træstamme lavet ud af gummi, eller hvad? Jeg tror, bolden er. Nå, men den hopper ikke så meget på græsset. Det, når lige så snart den rammer det der træstamme der, ja. Så er det... Woing! Yep. Jeg ligger ikke på sidste plads. 10 skud. Jeg var ikke den eneste, der prøvede at spille. Den her dreng, det er en hole in one, den her. Nej, sæt på. Sådan der. Okay, det klarede vi alle sammen meget. Det var vi sådan nogenlunde gode til. Men, det er den. Kan man ikke så ud? Nej, tør man. Ikke sådan der. Ups. Ej, hvad er det for et sted? Okay, det var faktisk okay. Ej. Godt. Ej, de der træstammer, jeg bliver ramt af dem igen, og så rører jeg glitteret igennem verden. Det synes jeg er lidt neden. Jeg har en chance nu, for ikke at blive den dårligste. Okay, det har jeg så ikke alligevel. Nej. Sådan der. Tak. Og du er nede i jorden. Ej, men så igen. What? Altså, de der træstammer, de kører bare ned. Det kan jeg godt lide. Skal bare noget. Hop. Hop nu, Saki. Hvorfor hopper du ikke? Du hopper tydeligvis ikke nok. Hop! Ja, hop videre! Hvorfor hopper du ikke? Det kan man ikke! Jo, okay, hvorfor er du halvvejs nede i jorden nu? Jeg ved ikke, men den her gang røg ud af mappet. Det er jeg ret glad ved. Ja, det gør det. Ja, men jeg nåede bare at skyde. Det var det, der var vigtigt. Ej, okay, kom nu. Ej! Jeg blev nummer 2! Jeg blev nummer sidst. Jeg tror, jeg blev scammet på sidste map. To gange røg jeg ned igennem, altså. Ja, nu kommer alle de dårlige undskyldninger.
Jeg tog covid til sidst plads. Yes, sir! Men jeg er stadig i 80'erne. Det er sådan lidt lige meget. Det er vi altså. Nice.